Godmorgen! I dag skal vi hjem, og jeg er alene i lejligheden, fordi jeg er i gang med at tegne, sådan så den kan blive færdig. Men jeg har nogle kæmpe problemer med, hvad fuck jeg skal lave, udover det, som jeg allerede har lavet. Vicky har klaret sengen, så det er meget godt. Jeg mangler stadig pakke alt mit lort, og Vicky har allerede pakket sit. Men jeg har til gengæld haft rimelig travlt med at tegne, så det må jeg klare på et andet tidspunkt. Men lad os bare se, hvad jeg får filmet. Jeg kan ikke rigtig filme noget af det, jeg har mig, der tegner, fordi at jeg har sådan 13% på kameraet, og jeg skal have nok til hele turen hjem. Så ja, lad os bare se, hvad der sker. Ja. Okay, nu håber jeg et frame, fordi jeg kan ikke se skærmen. Men jeg bliver færdig med tegningen. Hej. Nu er det bare om at få pakket, så nu sætter jeg bare noget timelapse i gang, og så får jeg nok at se, hvordan eller hvad jeg pakker og noget. Jeg har pakket alt mit lort nu. Okay, der er bare lige nogle ting i ledninger, der skal dernede, så. Men ja. Værelset her pakker sammen. Alt er klaret. Det, som vi mangler bare, er at lige få de sidste ting klar og sige farvel til alle. Så ja, lad os bare ses i bilen. Hjemme i noget tid nu, men jeg har været noget træning. Vi skal så til min
mors moster og Marines bryllupsdag. Så, og der skal vi være om 20 minutter. Så ja, jeg bliver nødt til at smutte nu. Vi ses senere. Nå. Jamen det her er Mathias fra fremtiden, eller hvad egentlig er en dag inden at den her video kommer op. Jeg vil bare sige, fordi at jeg havde intet filmet på kameraet, efter jeg sagde det sidste klip, som I lige har set, men som er 3 uger siden eller sådan noget, at jeg filmede det. Men jeg vil sige, at det her har været en fantastisk tur. Masse gode minder. Og jeg håber, at der ikke går så lang tid, før at vi kommer derned igen, fordi at det var fandme fedt. Men ja, jeg så noget trænet. Jeg var til bryllupsdag. Og så gik vi hjem. Sent. Vent. Nej, jeg tog hjem til Thijs forresten. Aha. Hjem til Thijs, sov der, og ja, så spillede vi dagen efter, og så kom jeg hjem, og jeg må gerne have fede ting. Men ja, I må have en god dag, eller hvornår I nu ser det her. Ej, ja.